Nå, men Gustav. Jeg tænkte på, om vi skulle tage et spil Yu-Gi-Oh! Det kunne vi da godt. Okay, men så kom herover. Hvad er en Yu-Gi-Oh? Det er, du får den her bunke, ikke? Og så skal du trække 5 kort. Okay, du starter. Kom nu. Det kan være den her. Du kan altså ikke lægge den sådan der. Du er nødt til at lægge den sådan der, ikke? Og det gør, at... Kan du se dem? Ja, og det er lige meget. Okay, og det destruerer alle monster på din side, og destruerer alle dine spil trap cards, og du må... Og så må jeg tage 2 kort for din hånd. Sådan kan det gå, ikke? Men så... og den der dør selvfølgelig også. Og så... den kan også turen videre til mig direkte. Og så spiller jeg Green Gadget, som gør, at jeg må finde Red Gadget. Nej, det tager sgu for lang tid. Nå, men det siger vi bare ikke. Men så siger vi... så lægger jeg... double attack. Og det gør, at den får dobbelt så meget attack, og at du mister 2000 livspoint, og at jeg må tage 2 kort mere. Ja, så er det din tur. Jeg er ikke rigtig med. Direkte på en livspoint. Det kan du ikke. Hvorfor ikke? Fordi den der, ikke? Det er mit svageste monster. Den gør, at når den bliver lagt på banen, så destruerer så bliver den destrueret, og så dør den, og så mister du 2000 livspoint igen. Og så er du selvfølgelig død, ikke? Og så, men jeg vil bare lige lege lidt med dig mere. Så jeg spiller Taunt, som gør, at man lægger alle mine kort ud på banen. Og så den der, den gør også Taunt, at man må smelte alle sine kort sammen. Og det gør også, at du dør. Og fordi at du for det første brokkede dig, og fordi at du tabte, så får du 2 slag i hovedet og 1 dyr. Okay? Okay? Nå, op med humøret. Så jeg siger du, skal vi tage et spil Pokémon? Nej, sidste gang, det var jeg handicappet et helt år. Ja, men hvad pokker, jeg fik Pikachu, ikke? Hvad så med at spille rundbold? Hvad er rundbold? Det er... Har du aldrig prøvet rundbold? Nå, men det kommer til at lære. Det er skideskægt. Hvis du henter et ildbad og en stor hund... nej, vent lige. Vi skal lige slå om, hvem der skal starte. Det bliver mig.